Socialdemokraterne har i dag fremlagt sigtelinjerne for dansk økonomi langt frem hele vejen til 2025. Vi har etableret tryghed for boligejerne, og vi har lagt en bund under, hvor mange penge vi vil bruge på fællesskabet. Svarende til de behov, vi får fra flere ældre og bedre sygehuse. Det, der nu udstår, det er, at Venstre svarer på de samme spørgsmål. For svaret er nulvækst de næste 10 år, så er det et velfærdssamfund, der ikke minder om det, vi kender, der står tilbage bagefter.